Det er hvidt. Det er mandes. Er det nok frem? Stene. Hvad er din jolle? Vil du have sætter på? Det var det selv. Er det der? Jeg synes, der sidder lige nu. Hvad er det, jeg kan tælle? Kan vi lave fakta ud af de der sten? Hvad? Kan vi lave fakta af det der? Kom, han falder ned. Ved I hvad, hvis der er... Hey, vi tror også, det er, Kasper. Nej. Det sagde du ikke. Det kan du ikke. Men der skal nok mere fart til. Så ødelægger det ikke godt. Mere fart på! Sådan her. Så! Vi går op i luft.